Velkommen til Palæstina Nyt nummer 1. Vi vil i disse videoer gennemgå lidt fakta omkring, hvad der egentlig er op og ned i den her meget lange krig. Den første video handler om, hvorvidt Israel er en besættelsesmagt eller ej, for det er noget af det, vi støder på tit, når vi snakker om det her. Den internationale domstol, ICJ, FN's generalforsamling og FN's sikkerhedsråd betragter alle Israel som besættelsesmagten for områderne Gaza, Vestbredden, Østjerusalem og Golanhøjderne. ICJ afgjorde i 2024, at Israels besættelse var ulovligt og opfordrede Israel til at stoppe sin citat ulovlige tilstedeværelse så hurtigt som muligt, citat slut, og at yde erstatning til befolkningen i de besatte områder. FN's særlige rapportør Richard Falk kaldte Israels besættelse en citat krænkelse af international lov, citat slut. Israels højeste ret har afgjort, at Israel holder Vestbredden under, citat, krigsførende besættelse, citat slut. Imidlertid har successive israelske regeringer foretrukket udtrykket, citat, omstridte områder, citat slut, i tilfældet med Vestbredden. Og Israel fastholder ligeledes, at Vestbredden er omstridt territorium. Det er den længste besættelse i nyere tid.